Prøv bare på skolen. Du kan ikke gå ned. Nej, fordi at alle jer, som er herinde, I kender jo Poul fra enten som familie, eller de fleste af jer som kunder. Og os, der har haft det privilegie, at vi klippet af dig, Poul, det vil jeg sige tak for. En ting er dine evner ude i frisørkunsten, men de samtaler, vi har haft undervejs, og det er virkelig, altså, det er rørende. Tak, lige måde. Og hvad hedder det der, jeg tror alle sammen har haft personlige samtaler med Poul, og noget af det, som jeg faktisk vil sige har været særligt, Poul. Kan I tie stille derovre? Jana! Vi skal tie stille. Man kender det der med at være politiker. Tie stille. Nej. Men det som jeg så faktisk jeg er allermest glad på din vegne, Poul. En ting er, at du har været her i 40 år, og det er jo i sig selv en resultattavle, som de fleste af os aldrig nogensinde kommer til at opleve. Men du har også fået en ny familie. Ikke i samme parti. Ja, tak. Du har den gamle familie, som er her. Ja. Og storebror står lige der, og søster. Og der står min eksvoger. Ja. Og, men på et tidspunkt, så sidder jeg og bliver klippet. Jeg håber, det er okay og sådan at outstart Poul. Men jeg sidder og bliver klippet af dig, og så snakker vi om, hvordan livet er, og hvordan kærligheden er, og om den er der eller ikke er der. Og så siger du, at du har mødt en dejlig kvinde. Og hun står derovre. Og så sidder du og sådan, ja, og hun er også sød, men altså, hvordan må det kommer til at gå, og sådan noget. Og for dem af jer, der ikke ved, at jeg er homo, så er jeg det jo. Og så siger Poul, men hvis dig og Jens kan finde ud af det, og det er i orden, så kan jeg da måske nok, uden at hele min gamle familie går amok og synes, at det er for kulørt. Og så har du lavet en helt ny familie, og jeg glemte aldrig dengang, du viste, det gør du jo også, du viste også billeder, dengang du var kommet fra dit bryllup, og det bryllups, jeg vil nærmest sige kostyme. Ja. Det kan man vel nok sige. Ja, det var rigtigt. Jeg var filmstjerne på en dag. Det var filmstjerne på en dag i Kambodja. Og siden har jeg ikke været der. Men i hvert fald, jeg vil bare sige, at det her det er da et særligt rum, og jeg synes bare, at vi skal skåle på Poul og på din nye familie, og alle de nye venner, der så dermed også er kommet ind, og så selvfølgelig også for storebror. Ej, Poul. Virkelig. Hvad med pigerne? Og pigerne. Ja. Nej, jeg har ikke noget at skåle med, men skal vi ikke... Ja. Til lige at gæsteformen ligger fremme de næste 3 måneder, så folk kan skrive i den. Ja. Men Poul? Ja, det kommer. Er der mere? Jeg ved ikke. Vi bytter. Er der nogen, der ikke har noget? Jan har ikke fået noget. Og Jan har ikke fået noget. Men skal vi ikke skåle på en særlig mand, og et særligt rum, og en særlig kærlighed? Ja. Skål og tillykke! Skål og tillykke med hele. Tak for jeres måde at være på.